Hvad er en rigtig mand? En, der er god til at kæmpe. Jeg har altså altid sat pris på en brutal næse. Det, og så flot hår. Og gode manerer selvfølgelig. Ej, en magtfuld familie der, der skal det ikke. Det lyder som om vi snakker om navn. Ja, eller Gunnlaug. Ja, men gå lækker. Han skulle ikke løbe, så jeg ikke var det. Det er Gunnlaug. Han er af fin familie, og han har lysebrunt hår, der sidder godt. Han har sorte øjne, dog med en mindre veldrejet næse, men til gengæld har han behagelige ansigtstræk. Det er Ravn. Han arbejdede for den svenske konge. Han er stor, stærk og smukt udseende, og så er han en god skjald. Du har valgt på for en konge, således er vores venskab slut. Det samme skal ske mod dig. Dine trusler skræmmer mig ikke. Da jeg var bortrejst, spenderede du utallige natter med min festmø, Helga. Derfor vil jeg gøre en ende på dit liv. Jeg slås ikke mod lemlæstede folk. Hent noget vand! Who can say